Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Resident Evil 2. Husk at abonnere på kanalen og blive en del af Bjørnebanden. Vi spiller som Ada. Hun har det ikke super godt, fordi det her sted er legit nøjeren. Vi har lige undgået med nød og næppe at blive brændt ihjel herinde. Og jeg føler lidt godt, at spillet kunne give mig noget liv eller et eller andet, fordi... Ej, det er ikke godt. Vi er blevet jagtet af ham, der den store, slemme mand. Vi har været inde i det her ildsted. Vi har faktisk ret mange skud. men ja, det ser ikke så godt ud med livet. Det vil jeg gerne medgive. Og vi har lige gemt til gengæld. Okay. Så vi har et ID-respons, så nu kan vi gå ind i, tror jeg, det her sted. Okay. Typewriter, det var det, det der, vi lige kom fra, selvfølgelig. Skal vi gå herned først? Vi går lige ned for at se, om der måske kunne være en livstemmer. Ingen livstemmer. Okay, jamen fair nok. Du skal da bare være nær i med livstemmerne. Tak, spil. Så går vi den her vej. Altså, vi dør, en zombie kan puste på os, og så dør vi. Så skidt står det til. Skal vi igennem... Det her treatment pool. Hvad er det her for et sted? Hvad er det her? Får vi alt muligt at vide om Umbrella nu? Hvad er det her for et sted? Nej. Hvad skal vi nu? Jeg er ikke fan af det her. Der er et eller andet... Nøjeren. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Ej, hvad nu? Tell me. Is your husband still alive? Or did you kill him so you can take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate. I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Okay. Au. Where's Leon when I need him? Jeg skulle lige sige, at vi spiller nok som Leon eller et eller andet, som kommer og redder hende. Eller hvad? Jeg tror, vi skifter til Leon nu, måske. Måske er vi færdige med at spille som Ada. Ja. Okay. Også lidt nøjeren, hvis vi havde ikke noget liv, altså. Ada. Ada? Ja, vågn så op, fyr. Okay, jeg er ret sikker på, at hendes mand, de talte om lige før, at det er ham, vi dræbte tidligere i spillet. Altså ham der, den første boss, vi kæmpede mod, det tror jeg var hendes mand. Hvordan ser det ud med gemmesteder her? Skal vi bare direkte efter hende, eller skal vi lige gemme her først? Og der er låst, okay. Han er freaky, ham der. Okay, jeg tror simpelthen bare, vi skal den samme vej efter hende. Hun er selvfølgelig åbnet. Nej, det kan vi ikke. Nej, det kan vi heller ikke. Så skal vi med elevatoren, eller hvad? Nå, den har de lige conveniently lige ødelagt, så vi kan følge efter. Okay. Stenet. Så skal vi den her vej. Så nøjeren, at Mr. X stadig er i live. Altså sådan virkelig legit super nøjeren. Vi kan godt gemme over vores normale safe nu. Jeg var bare bange for, at det var sådan en dead safe på det tidspunkt. Men vi har... vi har to gange liv med. Vi har stadig en del gunpowder. Og vi har et bræt og sådan noget. Og en USB dongle. Har det. Skal vi gå rundt med den her USB... Altså...
kommer vi til at bruge den her? Ja, jeg hader sådan noget. Det kan være, der er et eller andet hemmeligt til sidst med sådan, hey, jeg kan lige åbne en ekstra computer, hvis du har husket at tage den her med på det her specielle tidspunkt her, eller sådan noget. Er det ikke her, hun faldt ned måske? Nej, det er det vist ikke. Eller hvad? Okay, vi hopper ned, og så ser vi, om vi skal til at gøre et eller andet fuldstændig freaky. Ja. Der kommer ikke et eller andet ud derfra, vel? Hvad? Combine, så bliver det... Nej, det kan man ikke. Okay, 10 skud. Hvad skal vi nu lege med? Ej! Hvad er der nu af nøjere end ting? Jeg er modig, Jørgen. Tag dig sammen. Du kan godt. Der er et eller andet derinde, er der ikke det? Okay, vi skal måske derinde. Hvad er det? Vi mangler et crank til den. Skulle man have haft den med fra tidligere i spillet, eller hvad? Okay. Det her er nøjeren igen. Er det bare en almindelig zombie, der kommer op i? Der er en zombie. Okay, der er zombier nede i det her. Jeg hader, der er to veje. Altså, slap af, mand. Okay, der er en venstre. Det er en blinkgyde, faktisk, den til venstre. Der er sikkert bare ammo dernede, så. Og jeg føler, vi bliver nødt til at gå ned og tjekke. Der er shotgun shells. Vi skal have dem. Der kommer en zombie og kigger op nu. Der kommer en zombie og kigger op. Vær klar på at få et chok. Vær klar på at få et chok. Okay. Det var ikke så slemt, som jeg troede. Det var åbenbart alle de skud, der var herinde. Fair nok. Okay. Der er et eller andet, der går galt nu. Hvorfor ville de ellers spille den her sygt freaky musik? Okay. Okay, lad os komme herop. Ligger der skud herinde? Der ligger skud, tror jeg. Okay. Vent lidt. Kan han komme ned til os? Kan han ikke finde ud af at ryge ned? Det kan han måske ikke. Hvor er det irriterende, de skal have så mange skud. Er der noget her? Intet overhovedet. Det var totalt ikke noget værd. Kan vi komme forbi ham ved at bare gå op så? Der er også en der. Gemmer han på noget? Han gemmer ikke på noget. Gemmer du på noget? Du gemmer på et videos Operation Nest Wrecker. Okay. Der er mange af dem her. Okay. Okay. Så langt så godt. Jeg tror vi kom forbi ham, den ene zombie der. Det er spændende, om man ikke har nogen knive, så er man sådan lidt... Okay, der mangler vi så en nøgle. Spøjs, at vi har fået sådan en, og for special ops. Den må vi nok heller gemme, det er et eller andet... Men hvad var det, der hang? Ham der, han falder ned og gør mit liv dårligt lige om lidt. Okay. Så kører den op. Det var måske ikke det, vi skulle nu. Faktisk. Det kan godt være, at vi skulle først have været derovre og tjekket det derovre. Okay, den gør det. Var der ikke en dør derovre? Den dør tror jeg er lukket. Ej, han er stadig efter os. Jeg tror, han hørte os ham der. Det er hans kvæs, hvis han går derover. Det tror jeg desværre ikke, han gør. Ej, det kunne ellers være fedt. Godt, han faldt ned sådan lidt dumt. Okay, vi tjekker lige...
om vi først ikke lige skal derover. Jeg føler lidt ham der også er i live, men vi lader lige være med at pille ved ham, hvis vi kan undgå det. Jeg skal bare lige tjekke, om den her dør også er lukket. Der er så også en vej der til venstre. Okay, den er også lukket. Nej, så tror jeg... Tror du, vi får en... hvad for en vej skal vi tage? Jeg føler lidt, vi skal klare et eller andet puzzle herinde. Eller er den også lukket? Det kan være, den er lukket. Ja, den er lukket. Okay. Nå, han vågnede op. Arle. Han får lov til lige at blive derovre. Jeg tror, vi skal ned og have en ekstra en af dem på en eller anden måde, og så kan vi lave et eller andet puzzle noget heroppe. Hvorfor er der så mørkt over det hele? En kniv. Lækkert. Så skal vi lige gøre sådan her, tror jeg. Drenge og piger, så er der bare mørkt igen. Jeg føler lidt stadigvæk, at vi kan komme til at have en zombie, der lige pludselig griber fat i vores ben eller et eller andet. Fuldstændig ulækkert freaky hernede. Det tror jeg ikke spillet er for bleg for at gøre. Lige pludselig så er der en eller anden, der siger, Hapsjørn, hvad så fyr? Det er ikke for sjov, vel? Nej, okay. Okay. Han banner mere, end jeg gør her, altså. Der er den der. Der er endnu en af dem. Kunne vi blive poisoned her? Vi har stadigvæk ikke den der. Der er en zombie, der er der ikke det? Var der ikke noget, der bevægede sig? Vent lige lidt. Det er vand. Det er vand, Jørgen. Det er ikke en zombie. Jeg tror, du skal holde øje med det fremme. Det der, det er ikke en zombie. Det er et eller andet. Hvad er det? Wow. Wow, hvad er det? Er der en til? Okay, det er zombier. Okay, og der er kæmpe øje der også. Er det ham der vi kæmpede mod før? Oh my god. Okay, den der gun, den giver den gas. Var det en boss, vi lige dræbte der? To granater. Vi brugte ret meget på det der til gengæld. To granater. To af de gode skud. Og en masse pistolskud. Men jeg tror faktisk, vi klarede det okay, det der. Det tror jeg faktisk var den bedste måde, vi kunne komme ud af det der på. Jeg er næsten sikker på det. Jeg føler, der er et helt puzzle, vi mangler. Fordi vi kunne komme... Medmindre vi får en nøgle her. Det kan godt være, vi får en nøgle. Skal vi så virkelig tilbage til alt det der puzzle, noget vi har sprunget over? Jeg håber, jeg får en nøgle eller et eller andet, ellers så er det meget mærkeligt, at der var hele det der område der. Okay, der er alt. Der, hun er væk. Er det ikke her Ada var? What? Okay, det kan være, at vi ender med at redde hende lige om lidt. Nice. Okay, vi kan få et våben til, eller hvad? Det kunne godt være. Hvordan ser vores inventory ud? Det ser okay. Hvorfor har vi det der bånd der? Vi må nok heller gemme det. Okay, giv videre, hvad den er til. Det må jeg lige tjekke. 2 sekunder, det tjekker jeg lige. Okay, koden her, det er SZF.
Z og et F. Så ved I det. Hvad har vi herinde? Åh, magtskud. Åh, 6 af dem. What? Vi kunne godt bruge et sted lige at proppe ting ned. Er der en boss til? I don't like the sound of that. Mhm. I agree. Nå, Ada. Kan vi redde hende herfra? Åh, der er zombier, de åbner lige om lidt. Eller... Hvorfor besvimede hun, når der kun fået den her? Okay, er der tid på? Okay, vi har måske tid nok. Tror jeg. Jeg håber ikke. Der er gemmested her. Super. Det er båndet. Lad os lige se det. Okay, der er sikkert noget baggrundshistorie her. Spændende. Okay. Det var måske ham der. Rat spread it. Okay, jeg tror det var ham der Mr. Birkins. Jeg tror det var ham der vi dræbte tidligere. Okay, cool. Okay, så behøver vi ikke den her mere. De her de rører også lige i banken. Lad os lige lave noget god ammo. Ja, vi har ret mange det er shotgun ammo vi skal have. Der. Yes. Nej. Så. Combine. Sådan. 7 styks derop. Jeg ved ikke helt, om jeg skal have en af dem her med rundt. Hvad hvis der nu er et eller andet, der forgifter os, eller et eller andet? jeg synes, det er nøjeren. Jeg ved ikke helt, om det er en... Vi må gå rundt med det, vi har her. Det tror jeg, det er det, vi gør. Havde jeg det der crank? Havde jeg den der pulley-ting herinde? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Jeg tror, jeg efterlod den i døren på et tidspunkt. Jeg tror ikke, den er her. Jeg synes stadig, det er mærkeligt, vi har den her. USB-dæmmeren. Okay. Er det her en dør, vi kan åbne? Hvad står der her? Et kort. Lækkert. Sewers. Map. Så er vi heroppe. Det er måske bare... Det kan være, vi laver sådan noget genvejs noget. Ligesom... er det her sådan et sted, hvor vi kan hoppe ned? Nej, jeg tror ikke, jeg kan noget herinde endnu. Der skal jeg nok tænde for noget vand eller et eller andet. Det er det, jeg skulle. Okay, jeg prøver lige at gå ind her. Jeg føler lidt, at jeg skal være sikker på, at jeg kan komme ud herover. Hvad er det? Det er det, jeg skal. Vent lidt. Jeg tror, jeg skal have den her med. Er det første i hvert fald? Ja. Det er et eller andet hint. Yes. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal. Så er det bare, om jeg også skal have den her med. Der er 3 af dem. De viser de forskellige, vi skal bruge. Okay. Men vi mangler i hvert fald nogen, tror jeg. Fordi jeg ved, at der var en dør her tidligere, hvor vi kunne bruge dem. Ved du hvad? Jeg tror, jeg gør det rigtigt ved at tage dem med. Er vi ikke enige om det? Vi laver lige den frække. Ved du hvad? Jeg bliver simpelthen lige nødt til at gøre sådan her. Vi propper lige til noget af ammoen ind. Jeg er bange for, at vi har for meget med. Vi har nemlig sygt meget her. Og så flytter vi det der herop. Jeg tror, vi skal bruge alle dem her for at klare de der puzzles dermed. Jeg tør i hvert fald ikke at efterlade dem her. Det er sikkert sådan noget, hvor vi skal skifte dem ud. Og så skal vi bruge en for at åbne en anden en, og så... Ja, sådan noget fis. Det virker som, at vi skal have 6 i alt. Så vi skal nok have nok... det er der. Yes. Vi har lige været her, tror jeg. Er det ikke det?
Det her over den her dør er. Tror jeg nok. Jeg er ikke helt sikker på, hvor vi er. Der er en exit der. Oh, okay. Lad lige være med at skynde dig. Upper West Waterway. Der er en T-bar handle slot. Det er virkelig godt, den sætter de der markeringer på kortet. Der er et safe her. Givet hvad koden til det er. Det må vi lige tjekke. Okay, så koden skulle være venstre 2. 1, 2. Højre 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og venstre 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det ser rigtigt ud. Sådan. Hvad har vi så her? Det er en shotgun stock. Hvad gør den? Hvad står der, den gør? Okay. Så man reloader den hurtigt, tror jeg. Så har vi den med. Der er sådan noget, der er utrolig meget af det her gift. Snask over det hele. Han sagde også lige noget ret vigtigt før. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det. Han sagde, at han regner med, at... at det her snask er blevet delt, eller folkene er blevet syge, fordi at de der rotter har ligesom fordelt det blandt folk og sådan noget. Jeg tror lidt, det er det, der er sket i hvert fald. Ja, tør jeg tage alle de her planter med? Tør jeg måske, vi prøver. Hvad net? Hvad sker der her? Der kan vi komme ind. Jeg troede... Er der en zombie derinde, der banker, eller hvad der foregår? Hvad foregår der her? Daily receipt. And side safe in the talk. Okay. Der står faktisk, hvor man kunne få koden til den her. Det er en mild shotgun efterhånden. Nice. Lige tjekke om ham der zombien er vågnet. Det er han selvfølgelig. Lækkert. Hey, kunne du ikke bare blive nede? Jesus. Okay, den er blevet ret god efterhånden. Okay, jeg tror han er død. Smutter tilbage igen. Nu har vi den der... Eller skulle vi det? Vi skulle vel egentlig bare ned. Jeg tror bare, at vi skal ned. Så det er bare, om vi skal ned bagved eller foran. Ved du hvad, vi går lige ind her, og... Når vi nu er her. Ved du hvad, jeg spiller det her som en stor tøs. Jeg beklager altså virkelig, at jeg spiller det sådan her. Men jeg tør ikke andet. Ved du hvad, vi... tager lige den her ud. Så en af dem her med, og en rød. Øp. Laver en combine her. Haps. Yes. Jeg tror, det er det bedste af med. Så er det bare lige, om vi skulle tage nogle flere skud med til vores almindelige pistol. Vi har 16. Vi har 16. Det bør være nok. Treatment pool. Det er plug slotsene, og det er en video player. Okay. Så går vi tilbage igen. Vi har godt med gear. Han er ikke rejst op igen. Nej, nu ligger han ned. Nu tror jeg, han er død. Det er også irriterende, at han sådan går rundt her. Der er ikke sådan super meget plads til at komme rundt om ham. Så det er nok godt, vi dræbte ham. Okay, I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, om I har spillet det her. Eller om I på grund af, at I har set mig spille det, har haft lyst til at prøve det. Altså, jeg ved ikke helt om det, at jeg skriger som en lille pige, har hjulpet på noget som helst. At der overhovedet er nogen af jer, der har haft lyst til at spille det. For det er altså nøjeren. Jeg er gået det helt forkerte sted hen. Jeg skal ned forbi ham her. Hvad så, fyr? Bliver du bare liggende der, ikke også, fyr? Jeg giver ikke rigtig lege med dig. Vi skal ind her. Okay. Det er spændende at se, hvor god vores shotgun er nu. Jeg har ikke rigtig brugt den. Jeg er virkelig glad for, at vi dræbte den der boss. Så nemt, som vi gjorde. Okay.
Okay, hvor er vi henne? Vi er mellem tre forskellige veje tilbage. Og der ligger zombier sådan mere eller mindre over det hele. Hvilket er semi-øfferen, vil jeg gerne indrømme. Vi tjekker lige den her vej. Det kunne være enten et sted med rigtig mange uhyggelige folk, eller et sted, hvor vi også skal bruge en crank. Jeg gætter på, at vi går ind, og så tager vi den med ud igen. Aha. Hvad finder vi herinde? Okay, nøjeren sted. Vi kan ikke tage den med. Skal vi tage den med igen? Nej, vi... det fungerer den som en nøgle? Den fungerer bare som en nøgle. Har det? Okay. Så vi beholder den hele tiden. Jeg tror lige, det var sådan noget, så mistede vi den, og så skulle vi finde en ny, og... Der er nøglen. Okay. Ej, vi har ikke nok plads til alt det, vi skal rende rundt med, mand. Og... Hvor kommer vi op henne her? Vi kommer til et sted, hvor vi kan bruge den her T-handlebar. Det er forholdsvis forvirrende sted, det her. Okay, det er næsten lige så stort, tror jeg, som politistationen. Nå, den er så gået i stykker. Den kan vi ikke fikse herfra. Den skal vi nok fikse fra den anden side. Ah, smart måde lige at få os til at skulle gå tilbage. Så tror jeg, vi skal ned i det der kloakvand igen. Lækkert. Godt, vi lige opdagede, at der var en nøgle der. Hvor kommer vi ned? Altså, vi må bare gøre det, ikke? Eller hvad? Vi kan altid flygte op igen, hvis vi panikker. Ham der, han er så meget i live. Hvad var det, jeg har? Jeg har en kniv. Ej, der er mange af dem. Nej, er det små rotter? Nej, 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 nej. Skal vi lege mod rotter nu? Okay. Det er jo så fedt, jeg ikke rigtig kiggede på det. Okay, jeg er næsten sikker på, at vi bliver nødt til at gå forbi her. Det er meningen, vi skal se det her. Okay. Måske skal vi bare have den mini pistol her. Nej, det er måske slet ikke meningen, vi skal være her. Nej, vi skal måske op her. This is getting worse. Ja. Jeg kan ikke lide det her sted. Er der en til af dem? Nej. Hvis jeg dør her, det kunne være super øfferen. Det er en til af dem der. Er der mange af dem? Så er det godt, fyr. Okay, han er... Okay, jeg har ikke taget nok skud med alligevel herned. Er der flere af dem? Så er det sådan noget med, at vi burde faktisk i virkeligheden gå forbi dem, eller hvad? Ej, hvordan skulle man i hvert... Der er en derovre. Der kommer så også en derude. Ej, det er ikke i orden. Jeg skulle sige, det kan jeg godt dø af. Var der noget der? Okay. Jeg tror, det var godt, vi gik i forbi. Jeg tror, jeg havde brugt alle mine skud, hvis jeg... Var der også rotter efter mig derinde? Okay, jeg fandt ikke alle tingene. Fair nok. Hej. Nå, jeg fandt dig. Okay. Jeg skulle måske bare have taget alle vores skud med. Det her, det er ikke så godt, bjørnebanden. Jeg tror, vi er sådan okay. Inventory is full. Okay, så må vi lave den frække her. Okay, simpelthen for mange ting på os nu. Hvad er det her for et sted? Nej. Hvad er... Skal lige passe, vi overhovedet ikke skulle have haft dem her med, siger jeg. Nu siger jeg det lige.
10 skud. 6, 3, okay. Det er ikke super lækkert. Det vil jeg gerne sige. Den har vi ikke, har vi? Vi skal så bruge en konge til at komme herind. King Block. Om vi skal have dem med rundt. Der kan vi så ikke... Vi kan ikke komme derind. Gid, hvad der er derind. Kan vi komme herind? Er det meningen, vi skal være herinde? Åh, når den er her. Hvor er det zombier hernede? Okay. Og så den lukket. Okay. Og her skal du bruge en af de andre. Det kan være, at jeg har den med, så. Eller måske er det godt, jeg tog dem med. Ja, for vi har... Nej, vi skal bruge Queen Plug. Er det den her? What? Det var den. Jeg troede lige, det var kongen, vi havde. Og hvad skal vi så bruge her? Der skal vi bruge King Plug. Men vi har lige brugt den her. Der har vi brugt Queen. Der har vi brugt Kongen. Det kan være, at vi skal sådan op rundt og så ned igen, og så kan vi gøre det. Hvad i alverden? Der er et eller andet nice herinde gemt. Ligger den et eller andet fint sted? Okay, der ligger... Der er et våben der. Den skal vi have jo. Hvad end det er. Det kan være, den ligger her. Okay. Det er faktisk den, vi skal bruge. Så bliver den lukket. Hvad der foregår her? Er der mange zombier nu? Jeg tager lige den her. Ah! Han var lige der! What? Jeg skal lave sådan et eller andet setup, hvor jeg lige klipper alle de gange, hvor jeg har fået kæmpe choks ud. De falder ikke bare ned hele tiden, vel? Ej, jeg var nederen, jeg blev nødt til at bruge 2 shotgun skud på det der, fordi jeg fik et chok. Måske en kæmpe fail, at vi har taget så mange af dem her med. Er der en zombie der? Okay, vi har våbnet her. Kemisk flamethrower. Som hvad? Den fylder 2. Okay, så skal vi lige finde ud af, hvad vi gør her. Vi har fuld liv. Ej, jeg skulle ikke have taget alle de der plugs med. Den fylder 2, så jeg skal faktisk bare bruge én ting. Det bliver nødt til at være dem her jo. Nå. Ej, det går ondt på mig at trykke discard på... Eller hvad? Eller den her bedre discard? Ej. Vi kan ikke trykke combine på et eller andet, vel? Kan vi trykke combine på den her? Nej. Fair nok. Yes. Vi har seriøst intet plads. Ej, hvor er det dumt, jeg gik rundt med dem der. Så har vi simpelthen... Et våben til. Okay. Jeg trykker. Okay. Det er nok fordi, der er rotter nu. Og de er svære at ramme, eller sådan noget. Det er altså lidt problematisk, for jeg forestiller mig lidt, at vi skal tage de der med tilbage. Hvis jeg nu mangler nogen, så tror jeg, det er fordi, jeg skal hernede og hente dem igen. Fordi nu kan vi komme igennem det hele, ikke? Den der dør er åben. Den der kunne vi tage og tage med. Nej, så er den her dør lukket. Det kan sgu godt være, at vi ikke skal bruge dem alligevel. Fordi jeg tror ikke, vi kan komme her tilbage, medmindre vi kan gå herud og rundt. Det tror jeg faktisk, vi kan. Ja, så kan vi tage alle tre med. Ej, jeg har dummet mig så meget. Det kan godt være, jeg er blevet nødt til at løbe tilbage, og så tilbage igen. Fordi jeg er en idiot, og jeg har misforstået, hvordan det her puzzle fungerer. Nå. Sådan er det. Det er også bare slet ikke et super farligt rum, der er lige på den anden side her. Fair nok. Ved du hvad, det tror jeg bliver nødt til at prøve at lave en... Der er ikke nogen kasse herinde, tilfældigvis, vel? Plug socket, electronic part.
Der er også en electronic park derinde. Okay. Ej, hvor er det øfferen, det her. Det er seriøst øf. Jeg skulle aldrig have taget dem med. Der er ikke nogen kister her, og noget safe, noget, vel? Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi må bide de sure, ærgerlige æble, og så løbe igennem alt det der lort endnu en gang. Og så løbe tilbage igen. Ej. Okay, så kan det være, at jeg bliver god til det, i det mindste. Okay. Okay. De er ikke sjove, dem her. Ej, hvor er det øfferen. Der er et eller andet snask her. Okay. Vi har dræbt en af dem. Seriøst? Ah. Okay, please dø. Jeg tror, de er svage over for ild, dem der. Okay. Okay, jeg tror, det er meningen, at man fik den her flamethrower for at kunne dræbe dem der hurtigt. Woo! Ej, hvor er det åndssvagt, det her. Nå, vi løber tilbage, sætter den der på, og så så løber jeg tilbage igen. Ej, nej, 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 Jørgen. Ej, hvor øf. Og det er den forkerte vej, der er lukket. Hvordan kommer jeg overhovedet tilbage, så? Hvor var det, jeg kom fra? Kom jeg bare ned fra... Hvor kom jeg fra? Når jeg kom over fra den anden side. Ja, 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 ja. Prøv lige at se det der nøjeren sted, altså. Okay, hvordan var det nu med zombier? Der var et eller andet snask hernede. Ja, det var der. Vi går op igen. Nu er der ikke lækker. Jeg synes ikke, jeg har set dem i lang tid. Okay. Hvad er den hurtigste måde at komme der tilbage til? Det er den her vej. Ham der har vi dræbt. Lækkert. Okay. Jeg tog lidt fejl af det der med... med måden, hvorpå man løste det her puzzle. Men okay. Vi har et nyt våben. Og vi har masser af plads, fordi jeg har totalt... fikset det på alt muligt nicest måde. Nu er jeg bare bange for at tage den med derover fra det rum. Er det den skulle vi bruge dernede i hvert fald. Så vi må nok hellere... Og ja, det kan man så ikke se. Ah, vi må nok hellere sætte den på plads med det samme. Det rigtige sted. Den skal være her nemlig. Yes. Du kommer på plads her. Den skal være her. Okay. Og så tror jeg altså lige, vi fik sådan noget her. Vi skal ikke bruge den dernede. Vi skal ikke bruge det her. Og vi skal ikke bruge det her lige nu. Vi skal lige... Handgun ammo kan vi måske reload os fra, eller hvad? Ja, der kan vi have, der simpelthen have alle sammen. Hvad med shotgun shells? Mag ammo? Skal vi reload den helt? Det gør vi lige. Åh, ja. Det er totalt ligesom sådan et sådan Minecraft survival spil. Sådan, hey, hvor meget skal vi have med til den her tur? Jeg er virkelig glad for, at vi har den her flamethrower. Den nakker dem dernede. Yes. Vi skal ikke have flere ting, for der var også den der blue herb, som vi gerne vil have. Eller vi laver lige den frække og save her, fordi det gik faktisk ret godt. Jeg vil sige, vi kunne have fået sygt tæsk og pryl dernede. Nu håber jeg virkelig, at jeg har de rigtige ting med heroppe. Okay, vi løber tilbage, og hvis jeg så mangler en eller anden for at få alle tre med, så er det mig, der er en idiot. Okay. Fuld skud der. Fuld skud her. Lækkert. Kan jeg huske vejen tilbage? Tror jeg godt, jeg kan. Næh, hvad? Det kan jeg måske faktisk ikke. Eller hvad? Jo, det var her. Okay. Og det er kun en af de her veje, ikke? Vi skal lave alt muligt hernede, tror jeg. Ja, det er den her vej. Fair nok. Jamen, så gør vi det lige igen, det her.
flamethrower. Jeg vil helst gå forbi dem, hvis jeg kan. Så lad os lige se, om det er muligt. De er ikke respawn. Det er ikke sådan nogen, der respawner hele tiden, vel? Jeg tror, de med vilje godt ved, at man mister det her, måske. Så så de sådan... Den har vi dræbt, ikke? Jo, det var den første, vi så. Det er godt, vi har dræbt en. Den her, der var, den er heller ikke til at komme forbi, den der. Ham der, han hygger sig. Okay. Døde han? Det gør han ikke, tror jeg. Okay, jeg tror, vi er fanget her. Okay, i forhold til, hvor godt det gik før, så er det rigtig dårligt nu. Ej, hvor bruger vi meget ammo på det her. Ej, hvor er det ærgerligt. Tænk, hvis jeg havde fikset det hele første gang og fået dem med. Så havde jeg slet ikke brugt alt det der ammo. Ej, hvor øf. Okay. Tog vi skade? Ja, vi tog skade. Åh ja, han havde den der lange arm. Det er rigtigt. Den, nå jo, øben var vist på den helt anden side. Åh ja, vi discardede alt muligt. Ah. Den er åben. Okay, nu har jeg det. Nu har jeg det. Helt seriøst, nu har jeg det. Jeg er sådan en idiot. Okay, så vi tager det, vi skal herinde. Det er, vi skal have kongen og dronningen med herinde fra. Alle de andre er egentlig ligeglade med. Det jeg ikke fattede før, det var selvfølgelig væk, at selvfølgelig at den her dør, det er ved udgangen. Så den er selvfølgelig den sidste, vi har brug for at have taget fat i. Så det vi gør, det er, at vi tager den ene her, og det er dronningen. Den er her, tror jeg. Yes. Det er dronningen, ikke? Så tager vi herned, og så prøver vi kongen herned. Fordi den her dør, den kan vi åbne, når vi går ud igen. Men vi skal have en af dem sat til, før vi kan komme ud. Så vi går ind igen. Så går vi herover. Så tager vi dronningen. Den lukker døren. Men så går vi ud her. Og her har vi kongen. Den tager vi så. Fordi nu kan vi komme ud ved bare at vende os om. Så nu har vi både dronningen og kongen. Så det sidste, vi åbenbart mangler, det er en... hvad er det nu, det hedder? Det hedder et tårn, tror jeg nok. Så nu smutter vi tilbage, sætter dem i væggen, og så prøver vi at finde tårnet bagefter. Så nu skal vi lige igennem alt det her snask for tredje gang. Okay, afsted med os. Og så har vi brugt al vores flammekaster ild på det, fordi vi... var dårlig i første gang, og ikke havde nok plads. Så sådan er det jo. Men ja, vi kom igennem det på en eller anden måde i hvert fald. Så er det bare, om vi kan finde noget mere flammekaster ild på et tidspunkt. Det håber jeg, vi kan selvfølgelig. Det ville være lidt øfferen, hvis at, vi ikke kan bruge det her våben igen. Det var ellers så nice. Nu håber jeg ikke, at vi er virkelig dårligt sat i nogle andre rum, vi kommer til, fordi vi ikke har tingene med, eller ikke har nok ild tilbage. Han er lidt skadet. Vi tog lidt skade, men vi har ikke taget nok til at have lyst til at bruge liv, fordi vi har kun sådan nogle fuld health. Hvorfor er det? Jeg har en eller anden ting med, at jeg gerne vil gå herop. Vi hopper tilbage, og så sætter vi de der dimser i. Jeg tror ikke, vi har brug for at tage nogen med derover til det næste sted. For, vel? Det tror jeg ikke. Vi finder ud af, hvor vi skal hen. Jeg tror godt, jeg ved, hvor den der rook er. Det er helt tilbage til det der område, hvor vi kom forbi i starten, hvor at... der var en dør, og så sad der en i, og der vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre på det tidspunkt. Jeg troede, jeg kunne tage fat i den, men der havde jeg ikke nogen... For den der også! Ej, nej, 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 nej. Vi lader ham lige komme op efter os, føler jeg. Ej, hvor fik jeg et chok der. Åh, det er det der, når man ikke har dræbt alle sammen, så skal man huske, at de godt kan vågne op. Det var godt, der ikke var en ekstra, der lige bed mig fra den anden side. Okay. Wow. Det var ikke i orden. Så nu kan vi sætte tre i, så er det bare lige, hvor de skal være. Den sidder, som den skal. Alle de andre ved vi faktisk ikke, om de sidder rigtigt. Der må være et eller andet dokument et sted, som kan hjælpe os med det.
Det kan også være, at vi kan se det her på siden. Sætter lige den her i. Hvad står der egentlig? Kan man se noget på det her papir? Hvis jeg lige trykker P, det ved jeg ikke. Place er det nok bare. Sætter lige den her på plads. Se, så mangler vi kun en. Sådan. Jeg tror lige, vi skal have nøglen med ud, fordi jeg tror, vi skal bruge den til de der døre, som var lukket dengang jeg var før. Så vi går lige ned og finder den. Ej, hvor fik jeg et chok. Jeg har stadig ondt i mausen over det der. Det er ikke ondt. Der er nøglen. Det kan vi bruge. Den prøver vi derind. Har vi noget health med os overhovedet? Vi har intet liv med. Wow. Nu er vi faktisk lidt i... Nej, vi har en first aid her. Den napper lige med. Ej, vi har ret meget liv. Nu skal du stoppe, Bjørn. Det ser okay ud. Skulle vi... Ja, vi gemmer her. Fordi så tror jeg, at jeg stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I har set med. Efter at like en kommentar og tryk på ansigtet for at blive en del af Bjørnebanden. Jeg elsker jer alle sammen. Jeg håber, I værdsætter, at jeg spiller de uhyggelige spil. Vi ses næste afsnit. Hej hej!